I sidste uge afsluttede elever fra Ishøj Amtsgymnasium mange års skolegang med en studentereksamen. Vi har fulgt Peter og nogle af hans klassekammerater i 3. X. Vi var med på den sidste spændende eksamensdag, og så var vi selvfølgelig med til festlighederne i fredags. Tirsdag den 15. juni gik en del af eleverne på Ishøj Amtsgymnasium til eksamen i sidste fag. Peter, du bliver student i dag. Du skal op i dit sidste fag. Ja, det er jo rigtigt nok. Hvordan har du det med det? Jeg er lige nu der er sådan spændt, men jeg er også glad, fordi det snart er overstået. Det bliver lækkert. Ligesom på noget nyt. Har det været hårdt arbejde, synes du? Til tider, ja. Især de store opgaver. Det har været meget. Altså sådan med 3.G-opgaver og historieopgaver, sådan, hvor det har været en uges koncentreret arbejde med rigtig rapport. Så der har været, til tider har det været sådan lidt, og hvis der har været mange opgaver oven i hinanden. Men ellers har jeg sådan taget det lidt let. Er du nervøs? Lige nu er jeg ikke, fordi jeg kan sådan set ikke dumpe, så jeg er ikke nervøs, og dansk, det skal nok gå. Det er jo en meget rar fornemmelse. Hvad skal du så bagefter? Umiddelbart bagefter her, så skal jeg lige have et par ugers ferie først, hvor der skal festes lidt. Og til september, så starter jeg på sergentskolen i Sønderborg, som officersaspirant. Så det glæder jeg mig til. Men især det med at få nye udfordringer, det bliver lækkert. Hvordan har du fået den idé? Jo, men det fik jeg allerede, hvad var det omkring, 1. og 2. G der. De kørte en stor kampagne inden for forsvaret om, hvordan det ville være. Og det synes jeg lød smadret spændende, at det var et meget afvekslende job. Der både var teori, der var, hvor du virkelig skulle tænke og planlægge noget. Og så samtidig det, at det er et meget aktivt job, hvor du er ude, i naturen og sådan det. Det synes jeg er lækkert, at det vækster sådan meget mellem teori og praksis. Så det lyder spændende, synes jeg. Har du skrevet kontrakt, og har der været nogle optagelsesprøver eller noget af den stil? Jeg har, decideret kontrakt har jeg ikke skrevet endnu, men jeg har været til en optagelsesprøve, som så betyder, at jeg sådan set, har meldt mig til værnepligt. Altså det er nærmest aftalt værnepligt. Lige nu har jeg så, at hvis de ikke vil have mig, jamen så skal jeg ind og være soldat, bare med lige et år. Men der var en 2-dages optagelsesprøve, hvor man lavede fysiske prøver, blandt andet som Cooper-test. Man havde skriftlige prøver, hvor det var 7 timer skriftlige prøver efter de fysiske, så man var lidt træt om aftenen. Og dagen efter lægeundersøgelse og psykologsnak, som var rimelig alternativ. Og så var der så også til sidst sådan et par høje herrer med fine stjerner på, der fortalte om, at man var optaget eller ikke optaget. Og de ville så gerne have mig. Så der var jeg selvfølgelig glad den dag. Kræves der studentereksamen for at komme ind på skolen i Sønderborg? Ja, altså det der sådan set er anderledes ved den her, det er, at du fra starten siger, jamen jeg vil gerne være officer. Selve sergeant, det kræver ikke, at altså ikke en studentereksamen, men at blive officer, det gør. Det kræver jo studenter eller HF, altså noget tilsvarende. Hvis man altså går den her vej, officersaspirant, som man allerede, inden man starter, siger, jamen jeg vil gerne være officer, jamen så bliver man nødt til at have studentereksamen inden, fordi selve uddannelsen ligger op til, altså de har lavet et tilpasset forløb, som så passer direkte, kører hele vejen op igennem sergeant, hvor du så er ude og uddanne folk, og så derefter officerskolen. Men hvor der så er ligesom, hvad skal man kalde det, stopprøver en gang imellem, sådan for at teste niveauet. Det må også have været en lidt beroligende tanke for dig at vide, at du ikke havde de helt store krav til et eller andet karaktergennemsnit, mens du har gået til eksamen, ikke? Det har været virkelig lækkert, fordi jeg ville have det lidt skidt, hvis jeg for eksempel i dag stod, og hvis jeg virkelig gerne havde en uddannelse, jeg ville ind på, jamen så skal jeg, og hvis jeg skulle op og lave et 10-tal for eksempel i dag, jamen så ville jeg da stå her og være hamrende nervøs og ryste og have nervepillerne klar og sådan noget. Men det har været virkelig rart at ligesom have en eller anden sikring. Altså det eneste der var, så sagde de bare, du skal bare bestå
studentereksamen, jamen så er det, så ligger fremtiden klar. Det er rart ligesom, at jeg godt lide, at det er planlagt, og jeg glæder mig. Det er sådan set temmelig ligegyldigt, hvordan det går i dag. Ja, og det er bare rart. Okay. Men ja, det skal nok gå. Stille, så. Peter har nu cirka 20 minutters ventetid, før han skal ind og trække sit spørgsmål. Så jeg skal op her om lidt. Men er ikke ja, klokken 1, var det halv 1? Ja. Er der blevet trukket nogen svenske? Tillykke med din hue. Du er så også blevet student i dag. Ja. Hvordan gik det? Det gik udmærket. Jeg fik 8. Du er tilfreds med det? Ja, det er jo rart at få det overstået. Det. Dansk er ikke lige det, der plejer at gå allerbedst. Det er udmærket. Hvad skal du så lave resten af dagen? Ja, det ved jeg ikke. I hvert fald forløbig skal jeg overhøre sådan, hvad mine klassekammerater og sådan, hvad de har fået. Så, se, hvordan det går med det. Så det skal i hvert fald blive her et par timer endnu. Jeg har også købt det, men altså... Så, hvor? Det er den 15. i dag. Ja, ja men torsdag den 17. Det er 31. Ja, ja. På ind. Ja, så den 18. Det er, når vi skal ud og køre vogn, og den 19. et eller andet Anita. Anita, hvad tid er det? Klokken 20. Hvad skal vi eller pænt på første? Ja, der skal vi også lige over og have en gevæsen, skal vi? Jo, det må vi lige gøre. Hvor er det til lykke? Tak. Jamen, der er Peter. Jeg skal ind nu. Okay. Jeg skal ind efter at lære. Held og lykke. Er I færdig til dag? Så er det at være tid. 5 minutter. Jeg ser det rigtig Sofie fik gået. Sådan. Tak. Så lykke, Sofie. Tak. Så skal vi hente. Der er ikke nogen, der skal ind. Det er først senere. Vi kan få det sådan nogle roser i dag. Vi har det der. Ja, det var. Må jeg også sige til mig selv? Ja. Så er vi klar. Nu skal Peter eksamineres i Pontoppidans tekst den næste halve times tid. Skal du til eksamen i dag? Ja, det skal jeg. Hvilket fag? Jeg skal til eksamen i oldtidskundskab. Hvordan forventer du, at resultatet bliver? Jeg har været flittig med at læse og sådan noget, så jeg forventer, at det går nogenlunde. Okay, held og lykke. Du skal op til eksamen lige om et øjeblik. Hvordan har du det nu? Jeg er selvfølgelig nervøs, og så kan jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jeg bare får den hue der. Så er det sådan set lidt ligegyldigt, hvordan det går. Jeg ved bare, at jeg får min hue. Det er godt. Det er det vigtigste af det hele. Har du læst? Ja, jeg må sige, at jeg er velforberedt. Det er jeg. Jeg vidste ikke. Ja, vi stikker. Ja, vi stikker i en skidt mad til den fra hinanden og alt muligt. Der ligger noget mere derovre.
Tillykke med eksamen. Tak. Er det gået godt, synes du? Ja, det er gået meget godt, synes jeg. Det synes jeg helt sikkert. Du er tilfreds i hvert fald? Ja, meget, og jeg er rigtig glad for at få min hue nu. Tillykke. Tak. Jeg synes, det gik hurtigt. Ja. Det gik meget hurtigt. Ja. Det var ikke en svensk tekst. Og ikke en svensk tekst, det var ikke. Det var om sådan noget naturalisme. Ja. På en topiker. Ja. Så det var rart. Men det er også en af klassikerne inden for dansk litteratur. Så jeg fik fortalt noget om, at vi også har læst en anden tekst af ham. Ja. Tak, Peter. Tak, Peter. Godt, tillykke Peter, du fik 9. Tillykke. Vi skal have 3. Tillykke med det, min dreng. Det var flot, Peter. Tillykke med det. Det var flot, ja. Det var godt, mand. Ja, sådan. Ja. Det var godt. Ja. Tillykke med huen, Peter. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes bare, det gik. Det gik bare godt. Det var lækkert. Det er bare det bedste at få det overstået. Jeg var heldig. Jeg traf en god tekst. Noget, som vi har haft og gennemgået rimelig godt i klassen. Så det var dejligt. Det var lækkert. Så er du bare helt færdig med alt, hvad der hedder studentereksamen? Ja, det er lækkert. Og det gik jo godt nok, jeg fik jo 9, som I nok allerede ved, så jeg er fuldt tilfreds. Tillykke. Tak. Peter er nu færdig med eksamen. Eksamensbeviset bliver overrakt ved et festligt og traditionsrigt arrangement om fredagen den 18. juni. Så kan man jo så lige sige, at når vi starter med at spille Judas Maccabæus til indtogsmarch, ligesom ved fyrstebryllupper, så er det selvfølgelig... Efter rektors velkomst, er der fællessang og musikalsk underholdning af 3. G'ernes musikhold. Dernæst holder rektor sin afskedstale for årets studenter. 300 energiske unger, der har været ved at finde i Bosnien, og har haft forfærdelige oplevelser. Jeg ved også, at nogle af jer selv og jeres familier kommer på. Næste punkt på programmet er overrækkelsen af eksamensbeviser. Mens arrangementet løber af stablen inde i salen, pynter andengeerne de 4 vogne, der skal bringe de nybagte studenter ud på den traditionelle køretur til de enkelte elevers hjem. Det er
Traditionen tro byder borgmester Per Madsen de nye studenter på en forfriskning og et par ord med på vejen. Hvor man menneskeligt har udviklet sig i samspil mellem kammerater og lærer. Og det er med stærke følelser, at jeres rektor og lærer tager afsked med vores studenter. Pas godt på jer selv. Brug jeres dygtighed, så I med god samvittighed overfor jer selv, jeres forældre og det samfund, I er en del af, kan arbejde videre. Og bliv nogle af de gode mennesker, vi alle gerne vil sætte pris på. En anden tradition her i Ishøj er dansen om isbjørnen i byhaven. Tredje X er nu på vej til det første af i alt 18 besøg i hjemmene. Thank you.